Jamen selvfølgelig, altså hiphop har altid været en kæmpe stor del af mit liv. Og som vi snakkede om, det der med internettet, det spillede også en masse i mit liv, fordi at jeg kunne sådan følge op på, hvad jeg havde gået glip af i forhold til hiphop. Jeg tror for mig, så af artister, så var det måske Fugees til at starte med. Og også selvfølgelig Lauryn Hill. Det var nemt at identify med en anden kvinde, som var en del af nogle drenge, ikke? Og da jeg var yngre, så hang jeg jo også meget med drenge, og kunne godt lide at dykke sport, og du ved, roast hinanden, og have det helt vildt griner, og flække griner nu, når de ting. Så jeg var sådan rigtig meget en drengepige, og det var bare fedt at se Lauryn Hill, at hun også var en del af noget på den måde, ikke? Jeg tror, How Many Mics, der var det første nummer, som virkelig sådan... Jeg ved ikke, om det var det første nummer, men jeg hørte det bare rigtig meget i en tid, hvor jeg ikke sådan helt havde forstået hiphoppen endnu. Så for mig var det det, og så senere hen, så var der rigtig meget, hvad hedder nu, battles. Fordi altså, jeg spillede basket i gamle dage, og så hang jeg rigtig meget med basketdrengene, og så ville vi altid hænge ud efter basket og bare sidde og hente alle mulige videoer ned, sådan noget Rap City og et eller andet smack eller sådan noget, ikke? Og bare sidde og se alle de der battles der. Så det var også rigtig meget i en periode i mit liv, hvor jeg skulle sidde og måske sådan skrive lidt i den stil. Det skulle bare være hårdt, og det skulle bare være de mest sindssyge punchlines, som bare sådan, altså, brister hjerter-agtigt, ikke? Hvad hedder det nu? Så ja, så efter det, selvfølgelig, så kom der en periode, hvor jeg hørte rigtig meget fra syden af. Så, altså, der var jo en periode, hvor det var alt det der Lil Jon og Nappy Roots og alt det der, ikke? Jeg tror også, det var lidt min klubperiode, hvor jeg skulle meget i byen og sådan noget, ikke? Så var der sådan rigtig meget crunk og sådan noget. Men jeg har altid sådan holdt mig, sådan mit hjerte har altid været i 90'er hiphop-verden. Rigtig meget Bone Thugs og Mobb Deep og Biggie og hvad er der? Alt fra Bad Boy Records, og jeg kunne nogle gange finde, altså jeg fandt nogle niche-artister og sådan noget. Jeg var kæmpe stor fan engang af Jean Grey. Alt det, der kom ud med hende, synes jeg bare var den sejeste. Hvad hedder det nu? Og ja, det er sjovt, fordi i dag, der er jeg, når jeg ser på, hvad jeg hører mest, og det, der sådan inspirerer mig rapmæssigt i forhold til, hvad der inspirerer mig, bare sådan bare musik eller bare noget, man bare lige hører, ikke? Så er det stadig East Coast music. Rigtig meget Dave East for tiden, og Young M.A. og hvad hedder det nu? A$AP Ferg, og altså sådan rigtig meget den side af, hvor det er meget rap stadig, rap-præget. Hvad hedder det nu? Ja. Jeg hørte også ind på rigtig meget Science Supercrew, selvom jeg ikke fatter, hvad det er, de siger. Men bare flowmæssigt, det var bare rigtig dope at høre. Og jeg kunne også rigtig godt lide deres videoer. Det var sådan, det mindede rigtig meget om alt det amerikanske, man hørte, ikke? Der var sådan en video, jeg var rigtig glad for at se. Der hedder Science... hvad hedder den nu? Nej, hvad hedder den nu? X-Ray Zones, ja. Det var også en af de videoer, jeg var glad for at vise. Åh, I skal lige se den her video, mand. Den er så sej. Vi har set den, Carla, mand. Jeg elsker den. Det er den der video, hvor de løber igennem sådan en venue. Og så hver gang, der er en ny, der skal rap, så kommer han ud af det blå. Så det er som om, de klipper i videoen. Det er som om, det er bare sådan en lang klip. Og det er bare så sygt. Jeg synes, det er en af de fedeste videoer fra dengang. Det er ret sjovt at tænke over, at man bare kan høre sådan noget. Man bare ikke ved, hvad det er, de snakker om, men det er bare, når man har et rap-øre, så kan man bare høre, at det er sådan, det her, det er godt. Det er rigtig godt.
Åh, og lavede Kim Drugs. Jeg elskede den der sang der. Den var fucking syg også. Hele det der album Hardcore, det hørte jeg også rigtig meget. Jeg kan ikke lige huske nogle musikvideoer. Det var nok en tid, hvor jeg bare lige hørte, jeg hørte rigtig meget album og sådan noget. Men jeg lavede Kim, hun var også lidt noget for sig selv. Også fordi hun var sådan, det var sådan, jeg var jo ikke sådan en type, der var sådan helt vildt seksuel og sådan noget, ikke? Et eller andet. Det var, jeg var ikke, jeg har ikke rigtig været den slags pige der. Men jeg synes bare, det var så fedt, at hun var sådan der, sådan helt unapologetic og bare kunne rap om alle de her ting og sådan sige lige, hvordan vi alle sammen tænker, ikke? Men måske ikke tør at sige dengang. Så hende havde rigtig, rigtig meget respekt for. Og så også Foxy Brown, hun var også en af de der piger der. Hun skrev så måske ikke rigtig hendes egen rhymes, men hun lød fucking godt på en mic. Der var rigtig mange, eller der var ikke sådan rigtig mange, men der var sådan rigtig mange sådan af de samme kvindelige artister, der kom frem dengang. Altså sådan nærmest som om de gik igennem det samme. De skulle sådan klæde sig ud sådan du ved, lidt sexet og lidt rap om de samme ting og sådan noget, ikke? Men jeg synes i dag, der er det meget nemmere at finde nogen, som er lidt som en selv. Eller hvordan man selv kunne finde på at skrive ens rim. Så igen, der kommer internettet ind i billedet. Der er så meget derude nu, ikke? Men den tid, der identificerede jeg mig lidt mere med de mandlige rapper, fordi det bare var rap. Og det ikke var sådan en genereret kvindelig rapper. Og det er sjovt, jeg havde at sige kvindelige rapper, men de var jo, de skulle jo være det dengang, ikke? Og det er lidt mere frit i dag, føler jeg. Jeg hører rigtig meget beats, jeg har rigtig meget SoundCloud-digger. Jeg sidder rigtig meget derinde og bare leder. Ikke fordi jeg leder efter noget, men jeg spiller bare fra min alt det, jeg har fulgt og sådan noget, ikke? Så jeg tror, det er rigtig meget derfra i forhold til, hvad jeg skal skrive, eller hvad jeg har lyst til at skrive. Så kommer der et fedt beat, og den giver et eller andet vibe, og så føler jeg bare den der vibe, og så skriver jeg bare derudad. Det kan også nogle gange være sangen, der kommer ud. Så hader jeg måske vokalerne på den, og så leder jeg efter instrumentalen og bare skriver til det. Ikke? Og så har man bare en masse tekster liggende. Og dem tager jeg nogle gange frem, når vi sidder i studiet eller et eller andet. Ikke? Hvis nu at jeg ikke lige kan finde på noget på stedet, eller mangler lige et eller andet, der lige kan give mig et eller andet, så tager jeg lige en af de gamle tekster og tænker sådan, åh, kan vi bruge det her? Skal måske lige puste den eller et eller andet? Så jeg vil rigtig gerne sige, at det er bare beats, jeg hører. SoundCloud. Jeg kan også lige nogle gange lige lave den der på Facebook. Hey mand, er der nogen, der har nogle beats eller andet, ikke? Og så sender folk et eller andet, ikke? Og så skriver jeg. Så det er sådan lidt, hvad der inspirerer mig. Det er sådan lidt forskelligt. Jeg kan også være helt vildt pissed off, og så mens jeg er pissed off, så sidder jeg tilfældigvis ved en computer eller et eller andet, og så skriver jeg bare, ikke? Sådan, da jeg var yngre, så var jeg rigtig god til bare at skrive. Ikke nødvendigvis rap, men bare skrive, hvordan min dag var, eller et eller andet. Jeg havde sådan nogle dagbøger og sådan noget, ikke? Så jeg tror også, det er det, der har gjort, at jeg er lidt bedre til at skrive musik i dag og sådan noget, ikke? Fordi at det var sådan, man skulle bare lige af med noget, ikke? Man skulle lige aflade og sådan noget, og det fik det altid meget bedre af det. Så ja, det har måske gjort, at det er nemmere for mig at bare skrive noget musik, og så bare have det bedre, ikke? Ja.